Eleverne i 9. A har gennem hele deres skolegang været engagerede, positive og fokuserede. Deres sublime måde at være et sammenhold på har været en af de mange grunde til, at jeg altid går smilende for undervisningen. Deres og min humor har klikket lige siden dag 1. Deres opførsel i klassen har været upåklagelig, og jeg vil mene dem som en af, må jeg rette dem, og jeg vil mene, at de er en af de venligste klasser på Lyngby Private Skole. Jeg har ingen anelse om. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. Ja, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, det ved jeg ikke. Yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. En Hellfire. Okay. Tak. I just knew too much. De er helt sikkert store. Okay. Gentage din situation. I procent. 40%. Den er 50-50. Det burde du måske vide, eller sådan. Ja, okay. Det er jo dit job, ikke? Ja. Det er så udpræget en jargon, der kommer fra det sydøstlige Kaukasien, og det betyder vælling. Jeg er nok ikke den rigtige at komme til i den anledning. Okay. Ja, ingen idé. I don't know. Hvad? Ej, der må jeg også melde plads, måske. Okay. Ingen anelse overhovedet. Stratski bo vymotivitým glazami. De venligste klasser på Lyngby Private Skole. Hvem har skrevet det?